Jens Dage, først og fremmest velkommen til FC København. Du har lige underskrevet en, en aftale han og skiftet med fra IGF og herovre. Hvad er baggrunden for det skifte for dig at se? Jamen det er, at, at FCK det, det, er det største hold i, i Norden. Jeg har haft en rigtig god tid i IGF og har været totalt glad for at være der. Det skal jeg ikke skjule på, men, men, nu har jeg også været stadig til en slutrunde, og jeg har, jeg har fået mod på mere. Jeg vil, jeg vil blive den bedste fodboldspiller, jeg kan, og det, det, det er helt perfekt. Det passer med, med FCK's ambitioner og, og med min egen. Jeg vil, jeg vil prøve at, at byde mig til herinde og kan hjælpe holdet med at få noget succes. Det er heller ingen hemmelighed, at du har haft mulighed måske for at komme til udlandet og, og sådan noget. Hvorfor er det, du har valgt at blive i Superligaen og, og, og tage en, en tid mere her? Jamen som jeg sagde, FCK er, er, en, er en stor klub, og det selvom jeg fra Aarhus, så, så ved jeg også godt, hvad, der, hvad FCK er for en størrelse. Um, så øh, kan jeg godt lide ambitionerne, jeg kan godt lide den måde, øh, at tingene bliver gjort på. Det er, det, det er en enhed, og, og folk de arbejder som et hold, og, og det, det passer perfekt med, med min indstilling til tingene. Så øh, det, var et, det var et godt match, og, og jeg er glad for at være her. Og du starter så med at træde til, når vi er på træningslejre nede i Østrig. Hvad, hvad ser du frem til ved at møde ind til de nye holdkammerater og træner osv.? Jamen, nu må vi se. Jeg skal, jeg skal, jeg skal en tur til Østrig, og så skal, så skal jeg hygge mig med, med holdkammeraterne og give dem gas på træningsbanen, så, så må jeg prøve at se, om jeg kan, jeg kan lære noget norsk, så, så jeg forstår lidt. Hvilke ambitioner har du ved din kommende tid her i klubben? Jamen, det, det er holdets ambitioner, jeg, jeg helst vil tale om. Det er selvfølgelig at, at vinde igen, som, som vi gjorde sidste år. Så, så synes jeg, det bliver spændende at, at spille europæisk. Det, det har jeg ikke prøvet, det er der mange af dem, der har prøvet, så så der skal, jeg, der skal jeg lære, og så skal jeg lynhurtigt være med til at, at, løfte i flok. Du kender også nogle holdkammerater i forvejen, blandt andet fra u 21 landshold. Hvad betyder det at have nogen, man, man sådan har en relation til i forvejen? Ah, men det er selvfølgelig rart. Robert er en, er en skide god fyr, og jeg har på værelse med, med vinden, og har en masse gode snakke. så det er fint at kende et par stykker i forvejen, men, men jeg er sikker på, at det skal nok komme til at gå. Det, det er det mindste problem. Hvad glæder du dig mest til ved at, at starte herinde? Spille fodbold.